Som sagt, gerne fortælle om, om hvad konstruktivismen er. Det er en lille kort intro, så vi tager det i langt som små bidder. Konstruktivismen er en læringsteori. Læringsteori går ud på, at den viden, læreren prøver at overføre til eleven, ikke overføres uforandret, men at det er at lære, men det at lære er en aktiv proces. Nu vil Michelle så fortælle lidt mere om det. I 2005 besluttede Undervisningsministeriet at ændre måden på gymnasier, hvordan man lærer på gymnasier. Det besluttede man, fordi at man ville have alle elever med på vognen, også de elever, som ikke var de mest interesserede elever. Blandt andet faget fysik og idræt har ændret sig lidt på gymnasiet, den måde, man har på. Det vil lige forklare dig. Ja, som Michelle siger, har det ændret sig siden den nye reform kom i 2005, at for eksempel blevet krav, at man skal have fysik, på sin niveau, og det samme gælder for idræt. Det betyder, at alle elever skal have det på et vist niveau. Dem, som er mere interesseret i de forskellige fag, kan altid hæve det. For eksempel fysik kan du godt hæve til B eller til A-niveau, hvis man ønsker det. Og med det, så er der selvfølgelig nogle elever, der får ekstra udfordringer i forhold til tidligere. Og den her teori skal Michelle fortælle lidt om nu. Men før i tiden, der troede man, at lærerne, det var en objektiv faktor. Som kunne læres af lærer og indlæres af elever. Men jo mere man hørte, jo mere vidste man. Jo mere at lærerne havde stået og plaprede, jo mere vidste eleverne bare. Sådan ved man nu, at sådan fungerer det. Som sagt, så er det at lære, det er en aktiv proces, og det er heller ikke altid det som lærerne siger, er det samme, som lige eleverne får ind. Og det var en af de første mennesker, der opdagede det. Det var John Piaget, eller hvordan det siger, som var psykolog. Og han var kendt for som studerende af børns tankegang. Hans resultater, som man fandt frem til dengang, der har utrolig stor indflydelse på, hvordan at vi lærer ting nu, og hvordan at lærerne underviser. Piaget mente, at børn skaber deres virkelighedsbillede og idéer i hjernen, og at børns læringsmetoder de ændrer sig indtil når de er voksen. De ændrer sig sådan gradvist fra 0 til 2, fra 2 til 7, og fra 7 til 11, og 11 og op efter. Det vil sige, at de ændrer sig lidt, indtil man er voksen eller teenager, eller hvad man siger. Han mente også, at viden ikke altid, ligesom jeg forklarede før, ikke altid er den samme. Således at afsenderen mener noget andet, end det modtageren opfatter. Fordi at den, som der opfatter, måske har et andet virkelighedsbillede, end den, som der prøver at lære noget væk. Altså personlige holdninger og ens opfattelse af verden, det også spiller ind på den læring, man får ind. Hvis vi nu får noget at vide, så kan det måske puttes ind i vores rammer, fordi vi allerede ved noget om det. Ellers så får vi måske noget at vide, som vi ikke ved noget om, og så kan vi binde det videre på noget, som vi ved noget om i forvejen. Og det vil Philippe faktisk forklare lidt om, den teori. Det hedder en progressiv proces, for at forestille lidt på det. Det er et billede af at cognitive teorien, som er et godt eksempel på, hvordan teorien hvordan det virker, at prøve nærmere bygger videre på noget, man allerede har. Det er en læreproces, hvor eleven modtager information, indarbejder det og forbinder det med det, man allerede ved. Hvis I forestiller jer, at det der, man ved, de to ting her, så får man noget nyt at vide, så binder man de ting sammen, og så forestiller det, at de ting, som du ved, Bliver du sammen med de ting, du får at vide. Bygger videre. På den måde reorganiserer man den mentale struktur, hvis det er nødvendigt at indpasse ny viden. Og det er sådan meget simpelt, hvad der foregår, at man vender de ting, man bliver sammen med nye ting. På den måde, så bliver det så. Så forestiller jeg alle folk, der bliver videre, og så vejer det, fordi man har fundet sammen. Og det er så den måde, vi skal på. Så får vi klar i en anden figur her. Til figur, ja. Og den figur, den påviser jo også sammenhængen, hvordan at man reorganiserer først, så ved man det. Så får man noget mere at vide, så bygger man flere bolde på. Og så reorganiserer man igen, fordi man får mere at vide. Og så bygger man flere bolde på igen. Og på den måde bliver vores viden mere og mere kompleks. Altså de små bolde skal forestille sådan små klumper af viden, hvis I kan, ja. I kan forestille det. Det er det vi har som PowerPoint show er den første del af konstruktivismen. Lavet af Philippe og Michelle. Kom med.
Så vil jeg lige stille nogle, det er rigtig godt. Jeg har lige nogle enkelte spørgsmål. Hvis I lige går tilbage på den figur, I havde lige før. Den der, nej, den der, ja. Kan I fortælle mig om, hvad forskellen er på de to begreber, der hedder assimilation og akkommodation? For det er faktisk dem, der er vigtige i forhold til den figur, du har der. Nok også det vigtigste i jeres tekst. Nej. Assimilation og akkommodation. Altså forskellen var, det var, at den ene, der... Det ene, det er... Noget med... Jeg kan ikke selv huske det. Det kan jeg godt. Er der andre herinde, der ved, hvad det er? Pauline? Er det ikke noget med assimilation? Det er, når vi får en viden, som bekræfter det, vi ved i forvejen. Og akkommodation, det er, når den viden, vi får, den passer ikke helt sammen med det, vi ved i forvejen, så vi er nødt til at tilpasse det, vi har, så det bliver mere rigtigt. Det er rigtigt. Hvis I nu kigger op på jeres figurer deroppe, kan I så fortælle, hvad for en af de to, der er assimilation, og hvad for en, der er akkommodation? Akkommodation. Hvor bygger vi videre på det, vi havde i forvejen? Og hvor er det så, at vi får akkommodation, hvor vi skal lave om på det hele? Der. Yes, det er korrekt. Jeg spørger på. Andre bare spørgsmål til noget om teksten og det, jeg har hørt nu her. Må du godt komme med kritik? Det må jeg også gerne. Jeg synes, det var godt. Tak så meget. Det var så let. Du skal lidt op med kameraet engang. Ja, sådan der. Er der andre, der har nogen? Ja? Du har glemt det. Jeg har ikke spørgsmål. Nå. Bare gerne filmes. Hvad var det? Assimilation var, og hvad var det, akkommodation var? Altså sådan... Sig det i jeres egen ord. Det var også lidt smart, som faktisk. Ja, okay. Ja. Kan jeg ikke udtale ordet. Det første, det var... Assimilation. Ja. Assimilation. Det var det med at bygge videre på det, man har. Og altså, det sidste... man har nogle rammer, ja. Og der bygger man egentlig bare... Kan man ikke bare lægge den viden, man får ind i de rammer. Og det... Assimilation. Det hedder så akkommodation. Ja. Det er der, hvor man må omstrukturere, og, fordi at intimiden ikke passer ikke det, man ved i forvejen. Var det godt nok svar, Steff? Ja, jo. Så havde jeg lige et enkelt spørgsmål mere til jer. Der blev nævnt i starten af teksten, i indledningen, der snakker de en lille smule om det her med falsifikation, og de snakker også om et eksempel, noget med nogle svaner. Kunne I lige prøve at forklare det eksempel? Ja, det var en australsk professor, som havde et eksempel, jeg kan ikke huske det ordret, men at det var noget med, at det var vist for at modbevise et eller andet. Med at alle svaner, de var hvide. Men der var nogle mennesker, de havde set nogle svaner. De var hvide. Nej, fordi at først havde man set en masse hvide svaner. Ja. Og så antog man bare, at alle svaner i verden var hvide. Men det kunne man så nemt modbevise ved, at der er flyver sorte svaner rundt. Og det var faktisk, det stod på side, tror jeg bare. Ja, det gjorde stor instruktion. Måske det bare så. Jeg gik regnet med at tage svanerne med. Hvad vil du gerne vide? Jeg vil bare vide, hvad betyder det der falsifikation? Jamen det betyder, at man ikke kan antage... Det betyder, når noget det ikke passer. Er det ikke det der, når noget ikke passer ind i smule, eller? Hvad skete der med de der svaner der? Hvad skete der med dem? At man fandt ud af, at de ikke alle sammen vide. Ja! Og så har man jo falsificeret sin påstand. Okay. Ja. I fysik, der har I en hypotese, som I stiller op. Og det kunne for eksempel være en hypotese, at alle svaner er hvide. Det er nok ikke lige det, I laver i fysik, men det kunne godt. Det er en hypotese. Og så kunne man gå ud i naturen og prøve at se, om man kunne finde en sort svane. Og hvis en var så heldig at finde en sort svane, så dur den hypotese ikke mere. Så det er sådan set bare det. Små svaner er sorte, men de skulle da blive ude. Fuck, du er
lige det. Det var der, har I andre ting, ellers vil jeg stoppe her? Nogle kommentarer? Hvad siger du, Patrick? Nej, okay.